sønner i natten. Der kommer nogen over. Nå. Nå, det er ægtepart. Lad mig tage kaffe. Ja, det er spændende. Det er også det, altså. Men så skal du tage en julefond. Okay, vi viser nu første del af videoen. Om lidt går Simon amok. Jeg kan ikke huske, hvad du sagde. Nej, men jeg sagde til dig i går, at det var, at hvis vi, altså nu kan du ikke køre i dag. Nej, det kan jeg ikke. Det er jo det. Det havde jeg jo sådan set regnet med. Der var et eller andet sted. Ja. Der var det var. Så bare spille en gang. Nej, så må vi jo låne. Men der er der også stadigvæk mellem jul og nytår. Jeg har jo ferie jo. Jamen altså, jeg kan jo ikke køre. Nej, men jeg vil gerne have værksted tømt i dag. Det kan der også blive, eller i morgen. I dag og i morgen. Så må jeg. Eller over. Ting tager den tid, ting tager. Stærk eller stærk. Okay. Jo, men den kan sgu ikke være der nu. Hvornår skal du hen i nogen? Måske i morgen efter. Det er ikke helt træt på. Så... Man kunne jo også. Ja, man kunne også. Vi kan også bare lige... Nej, jeg sidder lige og tænker nu. Skal vi lige dele noget, Simon? Skal jeg lige efter? Og det her det er en enestående optagelse. Simon sidder nu og tænker, det går fint. Han fandt en tanke i det ene næsebord. Det kan jeg faktisk heller ikke. Der er kun plads til overkroppen. Er der ikke zoom på den? Jo, nej. Jamen Anne, du har en god røv. Simon tænker lynhurtigt. Ja, men nej, men det er fordi Anne, hun skal ikke have mere end højst nødvendigt besvær med den i job, der kommer på mandag. Der kommer sådan et eller andet, og skal se hendes hjem. Er der nogen, der gider sige til, når Simon er færdig med at tænke lynhurtigt? Ja, jeg tror, det er længe. Okay, det var Simon tænker lynhurtigt. Det er nogen enestående drama-dokumentarisk filmatisering. Simon kan ikke huske den skid. Tag den lige om igen. Hvad skal du have, Søren, så? Du kan bare få et par små hæt, man. Så skal ikke have noget. Jeg skal have sort streg. Jeg kan godt lide det kameraet, når vi mænd er ude i naturen. Det sagde du. Hvad så? Er det ikke lidt mærkeligt? At det første mænd gør, eller drenge for den skyld, det er at finde sig et træ og tisse op af. Har du nu så... Det er det er ligesom gammel mur. Jeg har oplevet, det var, at jeg begyndte at videofilme det på Vikingetogt. Men er det rigtigt, du siger, eller? Så har jeg pisset territorier her overalt. Ja. Det er gammel... Jeg har pisset på Lyve, jeg har pisset på Avanakø. Ja. Men er det ikke rigtigt, hvad jeg siger? Eller er det bare sådan noget eller andet? Du går ikke... okay. Det er jo... Simon, det er rigtigt. Det er dyrisk, helt basalt. Og noget, som ikke er til at lade være, fordi det er sjovt. Og når jeg går ud og tisser i gang, så finder jeg, hey, et træ, det skulle, eller en busk. Det er fandt der var ikke mening med det mere. Nej, det er det ikke. Der var det dengang, før vi opfandt det. Bare du går i camouflage med det andet, ikke også? Fordi jeg så får et problem. Jeg slukker lige for kamera for den her tanke.